Ligger det. Eso pada bani lagi, kamera lagi. Må man gerne komme på hinanden? Må man gerne gøre det for en? Ja, det er svært. Ja, det kan jeg godt se. Poserne er gået i stykker, så er der mulighed for at tage nogle nye i rullerne. Det er godt kæmpe. Godt, Michael. Ja, det er ordentligt. Hold lige mine briller med, så håber de sikkert. Okay. Suka. Kay puno. Basta se va dando todo esto. Esse dentro, tem. Pulou. Jeg tror ikke antalsmæssigt er fordelt ret godt her. Nej, det har det ikke været fordelt ret godt. Det er den. Ja, de er færre nu. Lykkes det at komme alle sammen igennem nu? Præcis. Så okay.